give mig en forklaring på, hvorfor at mandekrisecentrene ikke er med og dækket af serviceloven? Jeg tror ikke, jeg kan give en forklaring. Jeg tror, at forklaringen er historisk simpelthen. At tidligere var det sådan, at de eneste, der kunne være udsat for vold og have de store sociale problemer, det var kvinder. Og derfor så kom det under serviceloven. Mændene har så været så uheldige, at det, de har fået, det har været fra satspuljerne af. Og det vil sige, at det er noget, der skal forhandles stort set hvert år. Og det er altså et problem. Så der er slet ikke ligestilling der. Er der mulighed for, at mandecentre kan blive flyttet fra satspuljemidlerne til en mere permanent dækning? Altså det synes jeg ville være det optimale, hvis man fik dem ind over finanslovsforhandlingerne, ikke? Og det er jo i forbindelse med finanslovsforhandlingerne, at satspuljerne også bliver forhandlet. Så det er sådan noget, der stort set lige har været overstået her i oktober-november måned, og så går der altså lige de her 8-9 måneder, før vi begynder at forhandle det igen. Men jeg synes, det ville være en god ting, hvis man ligestillede det og sagde, jamen der er mænd i krise, og selvfølgelig skal de over serviceloven lige så vel som kvinderne skal være. Altså man taler så meget om ligestilling på alle mulige andre områder, men lige her, der skal det åbenbart ikke være, og det synes jeg er bemærkelsesværdigt. Men det kræver selvfølgelig, at der er et flertal for, og også penge til at sætte af til det, ikke? Har du haft mulighed for at følge arbejdet ude i nogle af de her krisecentre? Altså for omkring et års tid siden, tror jeg det var, der var vi på besøg en tur i København og besøg mandekrisecentret der. Og det var faktisk noget, vi tog op i Dansk Folkeparti, fordi vores daværende ligestillingsordfører, Malene Harpsøe, hun synes, at det var også på sin... det rigtige at komme på et mandekrisecenter, såvel som et kvindekrisecenter. Fordi problemet, synes jeg ofte er, efter jeg selv er blevet udpeget som ligestillingsordfører, at det, man taler om, det er ligestilling for kvinder. Og det er så heller ikke alle kvinder, det er kvinder i høje stillinger, og det er kvoter og sådan nogle ting. Altså det er en udnævnt skare, man taler ligestilling om. Og så mændene, det er sådan lidt glemt folkefærd. Man taler heller ikke omkring ligestilling omkring, og det at have børnene for eksempel. Og det synes jeg er meget, meget underligt. Så efterhånden har jeg fået den opfattelse, at mange ønsker ikke ligestilling, eller mange kvinder ønsker ikke ligestilling, de ønsker særstilling. Det med børnene, det har altid været et stort problem, og det har altid været ligesom det væsentligste kampmiddel i den situation, hvor mand og kvinde går fra hinanden. Har du nogen fornemmelse af, hvordan situationen er i dag med den nye forældreansvarslov? Fordi jeg har hørt noget om, at det kniber lidt med at få gennemført de gode intentioner, der ligger i forældreansvarsloven. Nej, altså min fornemmelse går på, at det fortsætter lidt, som det plejer. Det er min fornemmelse. Men det er ikke noget, jeg har tal på eller noget. Det er selvfølgelig noget, man kan spørge ministeren om fordelingen af forældremyndighedssager, ikke? Men det er min fornemmelse, at man gør lidt ligesom man plejer. At det sådan stadigvæk ligger i afgørelserne. Jamen det er kvinden, der er bedst til det ene og det andet. Og der er altså sket en stor udvikling, må man sige. Jeg er 46 år, jeg er gift, jeg har 2 børn, nu er de så store og sådan noget, men altså, jeg vil slet ikke have haft skrubler om at overlade børnene til min mand, da de var små. Hvis du nu skulle være sporkone, hvor tror du så, vi står om 5 år? Altså, man kan håbe på, at det har ændret sig, men jeg er lidt bange for, at det ikke har ændret sig så meget. Fordi det stadigvæk er et område, det her, som jeg synes egentlig, vores sidste taler sagde det meget godt. Man får ikke problematiseret det nok. Altså, kvinder er gode til at problematisere det, der sker kvinder. Hvor kvinder har nemmere ved at udbasunere det måske lidt, og det har mænd ikke. Vil det sige, at mændene skal op på barrikaderne, hvis der skal ske nogen ændring på det her område, så må de være lidt mere aktive i forhold til det politiske miljø? Ja, altså mændene, men i hvert fald mandekrisecentrene. Det tror jeg vil være en god idé. Være lidt mere op på barrikaderne, ikke? Fordi når kvindekrisecentrene kan, så kan mandekrisecentrene i hvert fald også. Så det vil måske være en idé at være mere på barrikaderne, og så kunne man også få mandekrisecentrene på serviceloven.